Hej, hej nu! Mit navn er Leif Lundberg. Kender du godt det der med, at man går og tænker, ej, hvor besværligt. Det burde jeg kunne gøre nemmere. Ja! Yeah. Så har jeg i dag slet ikke løsning til dig. Men jeg er rigtig god til at spille i tid. Episke lifehacks med Leif Lundberg. Det var så let. Synes du også, det er noget værd noget det der med, at man spiller vin på sit tøj, og så kan man ikke få det af igen? Ja, det kan jeg ikke lide. Ja, det er jo helt simpelt. Du skal sådan set bare smide dit tøj ud, så er du fri for at vaske det igen. Åh, det er smart. Skål og klap til mig selv. Det var så let. Er du også træt af, at der aldrig sker noget spændende i fjernsynet? Ja, det er jo nok kedeligt med de kanaler. Så sluk. Ja. Det var så let. Ligger du også på sofaen, og du keder dig, og du har egentlig ikke rigtig noget at lave? Ja, mit liv er bare så kedeligt. Så tænd fjernsynet. Ja. Åh, oh, hvad, mand? Endnu en succes! Det var så let. Føler du nogle gange, at i dag er en lortedag? Ja, min kone er gået fra mig. Så skal du bare putte solbriller på, så har du en lorteaften i stedet for. Ja. Jeg er bare for god. Det var så let. Jeg kan ikke være den eneste, der synes, sådan en helt almindelig salat bliver alt for kedelig. Ej, det synes jeg faktisk også, det er. Ja, så skal vi bare bytte ud med kage. Nam. Men så kan jeg også bare sidde og sige. Hvordan gør jeg det dog? Det var så let. Hader du også det der med at tabe din nyladede leverpostejsmad ned på gulvet, så der kommer hår og snask i? Jo, og så smager den bare virkelig klamp bagefter. Ja. Så skal du bare smide på jorden, inden du smører den. Bjols. Der kommer der knas i munder. Jeg er bare god til mit job. Det var så let. Er du også træt af møg, hamrende dyre elregninger? Nej, for jeg bruger nemlig sådan et lifehack. Så skal du bare bruge uendelig energi. Det har jeg gjort i flere år. Nå. Det var så let. Er du også nedtrykt over, at du ikke kan styre dine penge, og derfor altid er ludfattig sidst på måneden? Ja, men i det mindste samme fedt og bier er rabatmærket hæftet fyldt. Så røv en bank. Ja. Død. Jeg kan jo stadig. Det var så let. Er du træt af at sidde i fængsel? Er du det? Jeg sidder mega nederen. Ja, så skal du jo bare lade være med at lytte til dumme life action. Fjold! Åh, jeg elsker mit liv. Det var så let. Så. Der sidder dyr på den. Hvad? Prøv det. Har jeg lige spist sådan en måske? Ad. Der sidder dyr lige der. Der sidder dyr lige der. Det kan være, den har venner, jeg lige har spist. Fy for helvede.